det der med at stå og sælge en vare, du selv har lavet, det er jo bare et eller andet sted privilegie, at man kan få lov til at sælge noget over disken, som man ved er i orden. Hos os her hos Slagter Frimand, jamen der har vi en super fed jargon. Det er jo en spændende oplevelse, hver gang der kommer en ny kunde ind ad døren. Nogle er faste kunder. Du ved næsten, hvad de skal have fra start af. Du ved, jamen fru Jensen, hun skal have en leverpostej, og hun skal have tre lag pålæg. Jeg har selv valgt at gå videre og læse til ledelse, for at få noget ballast, hvis man en dag fik chancen for at have sin egen forretning. Bare fordi man er håndværker, låser det ikke alle dine døre og gør, at du ikke kan tage en videregående uddannelse. Jeg blev slagter, fordi at jeg har haft den der forkærlighed for at lave mad. For at lave noget sådan fra ingenting, og så få det til at blive til noget specielt, eller til at blive rigtig god mad. Det synes jeg er super, super spændende. Og så fik jeg øjnene op for slagterfaget. Så det var egentlig meget spændende. Du lærer sådan set, hvor kommer kødet fra? Man kan skære i det. Man kan få det til i gåseøjne at blive lige hvad du har lyst til. Eksempelvis når man producerer ufttørrede spegepølser. Jamen det der håndværket i det, det er helt fantastisk. Når man virkelig står og har haft fingrene i bolddej og kan lave et produkt fra bunden. Alt er hjemmelavet. Alt, du ved hvad du laver. Det er rene varer. Det er ikke fyldt med e-numre og jeg ved ikke hvad. Så du er stolt over det, du står og laver. Det er rigtig rart. Det er en fed følelse. Så når man for eksempel skal have en gris ud, jamen der er både ben, og der er sener, og der er hinder, og jamen, man er nødt til at kende noget omkring dyrets anatomi i forhold til, jamen, hvor skal man lægge snittet. Det er jo ikke lige meget, at man flækker en svinekam ned i midten og ødelægger en helt svinekam for det. Jamen, så er der ikke nogen flæskesteg på den gris. Det koster dig penge hver gang. Så du er nødt til at vide, jamen, hvor ligger de reelle kødstykker i hele dyret. Det er jo utrolig spændende at have en mester, som er dedikeret til sine elever. Ha' en mester, som der gerne vil lære fra sig. Det gør, at du både som menneske, men også som håndværker, får lov til at løfte dig. Du får lov til at prøve de ting, som du lærer på skolen. Du har nogle kollegaer, nogle slagtersven, som ved noget, har noget viden, som de har lyst til at dele med dig. Man kan jo mærke, at folk går mere og mere op i kvalitet. Og derfor så er der også brug for folk, som kan håndværket. Der er brug for folk, som brænder for det.